Bills. Velkommen til dagens vlog. Jeg starter nu inde i mit tomme klasselokale. Det er fordi jeg sidder derinde i de sidste tre kvarter og ventede på min bus. Den er 8 minutter over 3 nu. Jeg har været i skole indtil 10 over 2, så jeg har faktisk næsten ventet en time. Eller det har jeg egentlig. Så jeg vil så småt få pakket sammen her, så jeg kan komme med en bus hjem. Og så skal jeg hjem til på kontoret og arbejde derhen med Stine. Jeg skal først lige have ordnet nogle pakker. Og så skal de ned på posthuset. Så skal jeg sidde og skrive engelsk stil forhåbentlig. Håber jeg kan komme i gang med det i dag, fordi den skal afleveres i morgen. Og så skulle jeg gerne lige have skrevet nogle ord i hvert fald, hvis jeg skal gøre mig nogle forhåbninger om at få en dag i morgen, der også hænger sammen. Så det der skal ske nu, det er at jeg får pakket sammen. Og så søger jeg hen til busstoppestedet, så jeg kan komme hjem og arbejde på kontoret sammen med Stine. Kan have en rigtig, rigtig dejlig dag. Så er jeg kommet med på kontoret, og halløj, Stine! Har du det fast? Ja, jeg sidder lige i dybe spekulationer. Hvor går du at lave for tiden? Hvad skal jeg sige? Det ved sgu ikke. Hvad hedder det? Jeg har været henne, pakket nogle pakker. Det må vi have nede på posthuset med. Jeg havde også lige en pakke, jeg skulle hente dernede. To bøger, som jeg kommer til 100% at vise jer på et eller andet tidspunkt. Fordi de er fandme lækre. Og dem kommer jeg til at sidde og bladre for sindssygt meget i. Der er gået nogle timer faktisk herhenne, hvor jeg ikke lige har fået filmet. Det kan være, der er nogen, der undrer sig over, hvorfor fanden jeg havde mælk med herhen. Det er fordi, vi havde siddet og drukket sådan noget iskaffe. Det her, super lækkert. Er du enig, Stine? Ja, det er vores drik, det der. Ja, det er fandme bare optur. Nu skal jeg faktisk i gang med noget engelsk aflevering. Det er jeg ikke lige kommet i gang med endnu. Så det håber jeg lidt på, at jeg kan i hvert fald begynde på i dag. Den skal afleveres i morgen aften kl. 23.59. Og jeg kommer nok ikke til at være færdig med den i dag. Og jeg skal nok højst sandsynligt også ud og løbe her senere i aften. Så det bliver spændende. Jeg satser i hvert fald på at begynde på den, før jeg skal ud og løbe. Så jeg ikke bliver alt for smadret, når jeg kommer hjem igen. Men jeg tror, jeg begynder så småt herhenne. Og så skal jeg hjem og spise aftensmad, og det ved jeg ikke lige helt endnu. Men skal lige hjem en gang senere også. Og så skal jeg også bare sidde med aflevering derhjemme. Så planen er nu, aflevering på kontoret. Og så giver jeg lige en opdatering senere. Så er jeg kommet hjem, og jeg har lige fået spist mig noget aftensmad. Nu skal jeg skrive aflevering. Det er virkelig bare det værste ved at gå på en uddannelse, at man skal skrive afleveringer. Hvis man skal komme ned med noget negativt i hvert fald. Det skal bare lige overstås. Regner med at lave det halv i dag, og så det halv i morgen, inden den skal afleveres inden kl. 12, 23.59. Det er planen nu, og så vil jeg regner med, at jeg også skal ud og løbe en tur. Jeg ved ikke, om jeg lige tager et break midt i det, eller om jeg først løber, når jeg har skrevet det halv af den. Det ser jeg det på. Men jeg regner i hvert fald med, hvis jeg ikke bliver alt for smadret senere, at jeg lige går ud og render mig en lille tur på 3-4 km eller sådan noget. Ja, det ser vi lige på. Imens, eller jeg giver lige en opdatering senere, så skriver jeg lige nogle ord på et Word-dokument.
engelsk aflevering, analytisk essay. Okay, status er, at jeg har været ude at løbe. Jeg kom lige i gang med mit essay, og jeg læste teksten igennem, har streget under, hvad der skal påpeges. Og nu skal jeg lige i bad, og så tænker jeg lige, at jeg vil sidde og skrive det halve af stilen, så jeg kan skrive resten i morgen. Håber jeg kan komme i gang med den, når jeg har været i bad i hvert fald, og jeg er ikke alt for træt. Jeg kan ikke huske, om jeg lige har sagt, at jeg har været ude at løbe, men jeg har løbet cirka 5 km i dag. Jeg var lige oppe ved stationen i Holsted, lige at daske til dem der bommer der, som går ned, når der kommer tog, og så løb jeg tilbage igen. En god lækker tur. Det er godt at få noget kulde i ansigtet og noget sved på panden. Det synes jeg sgu en meget god kombi. Jeg tror egentlig bedst, jeg kan lide at løbe om vinteren, for det ikke skal være løgn. Så lækkert. Jeg overvejer stadigvæk meget, om jeg skal anskaffe mig et GoPro. Jeg har ikke lige råd til det lige nu, men det kunne da være meget fedt, at jeg hvis jeg også kunne filme, når jeg var ude at løbe. Det her kamera, det er sgu ikke optimalt at have med ud at løbe, fordi så bliver det nok lige dobbelt så hårdt at løbe, hvis jeg har sådan et kamera i hånden eller i armen. Jeg smutter lige bad nu, og så ser vi lige på det senere, hvad der lige skal ske. Jeg tror ikke, der skal ske så meget. Klokken også er ved at være sent, og jeg skal nok sidde med hovedet i min computer resten af aftenen. Pua. Og folkens, jeg slutter bare af for i dag nu, og jeg har lige fået skrevet lidt på afleveringen. Så kommer jeg til at skrive det resten i morgen. Jeg er simpelthen for træt til at skrive den nu. Så jeg vil lige få mig noget søvn, og så ses vi igen i morgen til aftalt tidspunkt kl. 15. Kan I hygge jer alle sammen? Hej hej.